Et af de spørgsmål, som vi får rigtig tit her hos Kennedys, det er, hvor lang tid før brylluppet skal jeg bestille min kjole? Og det er et rigtig godt spørgsmål. Leveringstiden, den er faktisk 6 måneder på en brudekjole, på de fleste mærker. Nogle mærker, de er super gode til at have noget på lager, så kan vi få dem hjem i løbet af 14 dage. Det er rigtig godt, men det er ikke noget, man skal regne med. Andre igen, de har aldrig noget på lager, så kjolerne bliver først produceret i det øjeblik, de bliver bestilt. Udover de 6 måneder, der skal du tænke på, at din kjole skal også en tur til skrædder. Fordi der er så godt som altid et eller andet, der skal laves på en brudekjole. Den sidder aldrig perfekt fra starten af, for vi er heldigvis alle sammen skabt forskelligt. Så hvis du vil være sikker på at have frit valg på alle hylder, når du skal ud og købe din brudekjole, så skal du være ude 8 til 9 måneder før brylluppet. Vi ses!